Jamen dog. Du må så være den berømte kidnapper. Frank. Jeg hørte altså fra en af mine drenge, at du var i stand til at kidnappe en. Men sørg for, at der ikke var nogen, der faktisk så dig som et spøgelse. Du har bare ikke at fuck det her op. For ellers er du en død mand. Bare roligt, det skal nok tage mig af. Godt. Det her er Månes. Mark. En søn over dreng. Jeg ved ikke så meget om ham. Men når du fører ham hen til en af mine drenge, de skal nok tage sig af ham. Jeg skal nok sende dig pengene bagefter. Det er en aftale. Mark. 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 Hej, det her er alarmcentralen. Der kan jeg godt. Tag det med ro, fru. Vi sender politiet ud, så de kan hjælpe dig. Er du Ejvar Rusko? Ja. Kan jeg komme ind? Ja. Er det her Ejvar Rusko? Ja. Kan jeg komme ind? Ja. Hvornår kom du sidst hjem fra arbejde? Det er 6-tiden. Hvornår så du din søn sidst? En morgen siden jeg tog på arbejde. Hvornår har din søn fri fra skole? Det har 2-tiden. Det var sådan det. Meget roligt. Vi skal nok finde din søn. Vi kommer til at ringe til os senere, hvis vi får mere at vide i de sidste par dage her. Ja. Vi skal nok ringe til dig, efter vi har fået mere at vide om din søn. Måneder. Det er tidligt at få hjem. Jo. Så. Nå, jeg tager lige.
får en tid til at dø. Så. Tak for altså den her, ja, tak for den her novellefilm altså.